I øvrigt, fordi jeg blev nu spurgt to gange om det. En eksempel for en operator, som ikke er hermetisk. Step up eller step down? Rigtigt, for hver dag hermetisk kunne gøre det, en step up operator. Christian? Step down. Rigtigt. Så det er ikke den samme. Så det er et eksempel for det. Godt. Første del, den var en lille smule længere end normalt. Og bare for at den ammel-operator, som vi ellers altid bruger, det er jo den her, som jeg ekstra har skrevet op i pausen. Derfor skal jeg lige minde jer om. Med kinetisk energi og alle de potentielle energilag her. Den kan jeg jo uden af. Den var vi jo nødt til at udlade en lille smule. Så den er lidt længere. Men det er jo bare første del. Den næste del nu, vi skal jo finde egen værdier, energierne, egenværdierne, egen tilstand. Det vil sige, at vi skal løse den tilsvarende Schrödinger-ligning. Så vi skal have et eller andet basis for vores bølgefunktion. Og hvad for, så punkt 2 er basissæt. Og vi skal huske, at vi har to kerner, kerne A og C, og begge to er jo spin en halv kerner. Altså kernespin er en halv, kernespins kvantetal er en halv. Og bare skrive I kvantetal i A er en halv, og det er I C også. Og hvad for basefunktioner bruger vi nu? Jeg siger, det er ligesom, der vi regnet hyggeligt, eller lavet molekylorbitaler, som linearkonsum og atomorbitaler. Nu skal vi lave spin-egentilstande som linearkombination, vel næppe ikke er atomorbitaler. Så hvad er vores basistilstand, basisfunktioner her? Så lad os gå en skridt tilbage og tænke over, hvad snakker vi egentlig om? Stig? Vi snakker om spin, så er det vel spinfunktioner. Ida? Ja, så vi, helt rigtigt. Så vi har spinfunktioner for to kerner. Så vi snakker om to kerner spinfunktioner. Og de spinfunktioner, dem klassificerer vi jo altid med, hvad deres orienterings- eller magnetiske kvantetal. Det vil sige m-værdierne, som jeg kom til at skrive stor i går, men det gør jeg ikke i dag. Bare skal vi variere lidt. Så vi har kerne A har spin en halv, så hvad for m-a-værdier er der? Rasmus? En halv og minus en halv. Kerne C har også spin en halv, så er der lige så meget den halve minus halv. Og hvis vi nu bruger notatoren, at vi skriver først m-værdien fra kerne A, og så m-værdien fra kerne C. Ikke bare for at genere kerne C, men fordi det kommer alfabetisk efter A. Altså, al den der notatoren her i Braukat, I kan gøre, hvad I har lyst til. Det skal hjælpe jer til at skelne mellem funktioner, det er det eneste formål. Og det allervigtigste er at være konsistent. Så jeg skal ikke undervejs pludselig beslutte jer om, men nu vil jeg gerne have C først. Fordi så går det bare galt. Så vi skal have dem, og hvor mange af den slags basisfunktioner er der så? Rasmus? Det er fire, rigtigt. Fordi for hver er der jo to muligheder. Det er fire. Det er vores basis. Godt. Hvad gør vi som næste?
Vi ser jo vores egen tilstande. Ja, lad os kalde dem. Alligevel psi. Vores egen tilstand, den vil vi lave som en linear kombination af de der basis tilstand her. Med nogle koefficienter i. Og det er absolut det samme, ligesom hvis det vil være molekylorbitaler, som linear kombination med atomorbitaler. Her er det bare spin egen tilstand, egen funktioner, som en linear kombination af de der spin basisfunktioner. Og vi skal finde koefficienterne, ligesom vi skulle finde dem i Hückel, eller andre molekylorbitale beregninger. Og hvordan finder vi dem? Og i det har en studerende, så man sikkert kan svare på det, skal vi spørge ham. Sten, hvordan finder vi de koefficienter? Vi laver linearationsregning og får sekularlinjer og en sekulardeterminant hele smør. Men nu gør vi med spinfunktioner. Jep. Så er det vel bare tiden at smøre ærmerne op og gå i gang med det. Eller? Godt. Så der, vi laver linear variationsregning. Og det betyder, at vi til sidst, når vi laver linearationsregning, så får vi en sekulær matrix eller sekulær determinant, hvor vi har matrixelementer og vores Hamilton-operator og forskellige af de basisfunktioner. Så vi har et eller andet her, MA, MC, to forskellige, nogle gange, som vi får en matrix af alle de der matrixelementer. Der må jeg jo indrømme, at Hückel var lidt nemmere, fordi Hückel kaldte den bare alfa og beta, og så var man færdigt. Og her er vi nødt til at regne mod. Men I har jo også lavet en Hückel-beregning, hvor I også var nødt til at regne matrixelementer ud, fordi I havde før lavet symmetritilpassede kombinationer i atomorbitaler. Og der skulle jeg først virkelig regne mod. Og lad os gøre det nu her også. Så vi skal kig på punkt 3, matrixelementer. Og hvis vi beholder, nu skal jeg lige passe på, om jeg har den samme rækkefølge. Beholder dem, ja. Nu skal jeg lige have den en gang til den. Hvis jeg nummererer dem derop på den måde, det er nummer 1, det er nummer 2, det er nummer 3, og det er nummer 4. Og her har vi fra 1 til 4. Ja. Fordi jeg skal jo bagefter sætte den op i en matrix, og så skal jeg vide, hvilken rækkefølge det kommer. Så det, hvad vi skal kigge på nu som allerførste er, jeg har jo en Hamilton-operator, og den har vi stående her. Ja, den der Hamilton-operator, som nu virker på vores de fire forskellige basisfunktioner. Og den Hamilton-operator består af to dele. Vi har den ene del, hvor vi har Z-komponenten af spin-operatoren her og her også. Der har vi en. Altså summe over alle, men altid kun ene gang. Og her har vi produktet 2. Nu har vi jo kun to kerner, så den der summation, den er jo kun et led. Så her har vi set komponenterne, og her har vi vores havesænkeoperatorer. Lad os tage den her. Hvad sker, hvis den der virker på en af de der fire basisfunktioner derop.
Lad os bare skrive en op. Jeg har, hvis jeg skriver den ud, der er to led, så jeg har minus 2 gange pi, så har jeg ny a gange i az-komponenten plus ny c gange i cz. Og så hvis jeg nu lader den virke på sådan ma, mc. Det er det første del af Hamel-operator på en af de fire basisfunktioner. Hvad sker der så? Der har vi en finger. Det er ikke nok. To pi. Gør den et eller andet med de der basisfunktioner, med de spinfunktioner. Hvad er 2 pi virkende på en spinfunktion? Stig. Det er 2 pi gange spinfunktionen så. Ny a eller ny c, hvad er det? Så det? Ja, det er altså det er de der resonansfrekvenser, men det er jo bare tal igen. Det er et eller andet megahertz, og det er et eller andet megahertz-tal. Nu ved jeg, hvorfor der ingen, hvorfor jeg er så tavs. Og nu kommer alle fingre op, gør det ikke? Hvad har vi her? Vi har en z-komponenten spinoperator for kernen A. Hvad gør den, hvis den virker på den der funktion? Altså, Sten synes jeg altid, jeg var altid bange for, at jeg er rigtig træt klokken 8 om morgenen. Men det er dejligt, at, lige, at vi havde aftalt, at jeg skal vise ham, at jeg er også træt klokken 2 om eftermiddagen. Idun. Ja, altså de funktioner er jo egenfunktioner til de der iz-operatorer, hvor spinfunktioner er egenfunktioner til iz. Så man får funktionen tilbage i første omgang. Og så er helt rigtigt, hvis man nu har en iaz virkende på den her, det er jo ma, så man får ma-kvantetal gange hos 3 tilbage. Og her er en summe. Så jeg har først den virkende på det her. Det giver jo minus 2 pi ny a. Det var jo bare tal, som multiplicerer vi. Og så sagde, hvad sagde Idun? Hun sagde ma gange hos 3. Var det det, hvad du sagde? Godt. Ma gange hos 3, og så funktionen tilbage. Ma, mc. Det er ikke to tal. Det var den første del. Denne her. Nu lader vi den virke på den. Plus. Ja, der står jeg minus foran, så minus 2 pi. Og så har vi ny c. Og nu har vi i cz virkende på det. Den virker altså på c-delen. Og der er stadigvæk en egen funktion til den operator. Så vi får mc gange hos 3 gange funktionen tilbage. Så det vigtige lige nu er, hvis vi lader de der z-komponenter af i virkende på de spinfunktioner, så får vi spinfunktionerne tilbage, præcis de samme. Det er jo egenfunktioner til en operator. Nu skal jeg tænke på, det er jo et matrixelement. Det er jo et eller andet MA-mærke, MC-mærke, Hamel-operator, MA, MC. Nu har vi lagt den del af H virke på funktionen, og vi har fået det der her tilbage. Og jeg skal jo bagefter, hvor gør vi det? Nu bliver Jimmy sur, men jeg er nødt til at bruge den tavle også. Bagefter skal vi have den der matrix af alle de matrixelementer.
Hvor i matrisen kommer matrixelementer, hvor de operatorer er ind til at stå? Eller kommer til at give et bidrag? Mikkel? Rigtigt. Kun i diagonalen, fordi efter operatorerne har virket på det, får jeg de funktioner tilbage. Så bagefter har jeg en overlap af den funktion, og hvad jeg har stående i bra. Og spinfunktioner er auto, alle de der spinfunktioner, de er autogenale på hinanden. Så det eneste sted, hvor jeg får noget forskelligt fra 0, er, hvis den funktion i braen er den samme som funktionen som i katten. Så de matrixelementer får jeg kun i diagonalen. Og det kan jeg vel godt skrive endnu med det samme. Så jeg har heroppe har jeg minus 2pi. Minus 2pi. Og nu skal jeg vide, hvad er MA og hvad er MC. Og med den nummerering, som er valgt, det første element, det første række og søjle, det var jo en halv, en halv. Så jeg har MA en halv, og jeg har MC en halv. Så jeg har minus 2pi gange en halv. Minus 2pi gange en halv. Her står der en halv, her står der en halv. Så har jeg hos streg i begge tilfælde. Og så har jeg ny A plus ny C. Jeg er enig med det. Er jeg enig med mig selv om det? Minus en halv, ny A gange ny C. Yep. Og nu gør jeg noget andet, også for at den bliver lidt nemmere at overskue. Jeg skriver H foran det hele. Fordi H-streg gange 2pi giver... Hvad sådan? Det giver H. Så væk med det. Så har jeg også lidt mere plads. Minus en halv ny A plus ny C. Det er den første bidrag der. Og det var en. Og så tilsvarende for de andre, så det næste element, det næste diagonale element, der har jeg der. Der har jeg, den næste funktion er en halv minus en halv. En halv minus en halv, så MA er en halv. MC er minus en halv. Så det eneste forskel burde jo så være, hvis jeg ikke regner forkert i hovedet, at jeg får en halv ny A minus ny C. Ingen indsigelse. Hvad bliver så det tredje element? Det bliver en halv ny A minus ny C. Fordi nu har jeg den tredje funktion, er MA er minus en halv. Med det minustegn giver mig plus en halv. Ny C, MC er stadigvæk. Det er nu plus en halv, så jeg har minus den der. Og der tror jeg også, det vil jeg have skrevet. Ja. Og den aller sidste så, helt derne, den burde så være en halv ny A plus ny C, fordi det var den sidste funktion er den med minus en halv minus en halv. Det var den første af de tre bidrag i Hamel-operator. Så lad os tage det næste, som er den her. Den er så B, hvad har vi? Der har vi 2pi
divideret med hos 3, er der også bare lidt. Ja, der er skrevet. 2 pi divideret med hos 3. Der er kun et led. Koblingskonstanten. Og så har vi i a z i c z. Operator virkende på en ma mc. Og 2 pi over hos 3, det er, hvad er det? Rasmus? Ja, det er altså 1 over h. Ja. 1 over h. Jeg gider ikke skrive det, alle de der 2 pi'er. Godt. Nu har vi et produkt af to z-komponenter, virkende på en produktfunktion. Hvordan lader man så et produkt af to operatorer virke på en funktion? Idun? Det er rigtigt. Dem, som først kommer ind i køkken, må spise først fra kagen. Og dem, som kommer bagefter, skal vente. Hvis den første ikke har spist det hele. Det sker også nogle gange. Hvis det nu vil være step up og sned ned operatoren, og den første gør, at resultatet er 0, så er der ikke noget kage mere. Men det er det ikke her, det er jo sæt. Så det er 1 over h, j, a, c, i, a, z. Hvad giver det der i, c, z virkende på den funktion? Så vi regner, vi skal lige regne det der 8 først. Sådan er det. MC hos 3. Er det så færdigt? Hvad har du gjort med funktionen? Ja, ja. Tak. Vi skal også have funktionen tilbage, fordi der var jo en funktion til den der ICZ-operator. Godt, nu kommer det der, det er jo bare tal, det må vi godt flytte over forbi operatoren. Det er bare krummerne, som ligger på gulvet. Så nu kommer det næste barn. 1 over h, j af c, gange nu mc hos 3. Og så nu har vi ham der, virkende på det her. Og hvad giver det? Rasmus? Det giver ma hos 3 og funktionen tilbage. Helt rigtigt. Så hvis jeg nu samler alt sammen, så får jeg vel hos 3 divideret med 2 pi j af c m a m c og så funktoren. Er det ikke rigtigt? Gange 2 pi. Jo, jeg har tænkt, men hver af dem er jo h divideret med 2 pi. Så den ene h fjerner med den, og så har jeg 2 pi stadigvæk stående, og derfor har jeg den 2 pi. Men det der, jo, men jeg har... Jeg har stadigvæk... Jo, jo, jeg har hos 3 gange hos 3, og jeg dividerer med h. Men det er et eller andet galt med de h'er. Der var den galt.
Tak. Eller Topi Jan. Hvad? Vi beholder dem bare hos tre, som var der. Og alligevel nemmere. Helt ærligt. Men hvad? Det er, synes jeg, rent faktisk rigtig fint. Det der er ikke så vigtigt. At de får dem rigtig ud, det er vigtigt. Alle de her konstanter foran. To pi over h-streg, for det er dem, kan jeres lærer heller ikke holde styr over. Så kan jeg næppe prokke mig over det bagefter. To pi over h-streg. Og det giver os til sidst h-streg. Det giver h, gør det ikke? Det var det, jeg ville have. H, ja. Samme spørgsmål som før. Hvor i matricen dukker de lag op? Hvilke matrixelementer over den operator er forskellige fra 0? Andreas har fortrudt, eller ikke? Ja? Jeg skal huske, de er jo... Jeg startede med MA, MC. Og nu har operatoren virket på. Og hvad har jeg? Jeg er stadigvæk MA, MC. Så den funktion er stadigvæk den samme. Så argumentet er ligesom deroppe. Hvis efter operatoren har virket på, man har den samme funktion som før, så må på den præ, må jeg også stå den funktion, og det vil sige, at vi er igen på diagonalen. Og hvis vi nu regner dem ud med de forskellige MA og MC-værdier, her står der H gange J ASA, og så MA, MC. Og så den overlap integral, det bliver jo bare 1. Det vil sige, for den første funktion, den er jo en halv, en halv, en halv, en halv, plus en fjerdedel, der H står udenfor, J AC. Så kan jeg se, nu er min matrix bliver for lille. Så mine spalter, de går lidt sådan. Næste, der har vi MA er en halv, MC er minus en halv. Det burde jeg give minus en fjerdedel jol AC. Den tredje er bare byttet rundt. Der er jo MA minus en halv og MC er en halv. Så vi får minus, også minus en fjerdedel. JLAC. Og den sidste, for afvækstens skyld, giver så igen plus en fjerdedel. JLAC. Fordi der var begge to M-kvantetal, de var negativ. Og en minus en halv gange minus en halv giver plus en fjerdedel. Det var den nemme del. Nu kommer I, skal vi kigge på den del. De to er omskrevet her med step up, step down operator. Tredje del. Så vi har 2pi over h-streg, og nu beholder jeg dem ligesom det er. Jeg har koblingskonstanten. Den har jeg jo ikke noget så meget med operatorerne at gøre. Så har jeg en halv. Og så har jeg IA plus operatoren gange IC minus operatoren plus IA minus operatoren gange IC plus operatoren. Virkende på MA, MC. Godt. Lad os lige dele det op. Det er jo en summe her, så jeg skriver det som os to led. Jol AC. En halv. IA plus. IC minus. MA. MC.
Og I kan høre, allerede tavlen går i resonans. Jol af C. En halv. Og så må det være I A minus I C plus M A M C. Den er jo ikke grundlæggende anderledes end den her. Jeg har produkt af to spinoperatorer, som virker på en produktfunktion. Jeg har en produkt af to spinoperatorer, som virker på en produktfunktion. Og nu skriver jeg navner. Som allerførste tager vi... Kan I se det der orange? Tager vi den del. Hvad giver det? Og glem den der lange konstant, som er kvadratroden af i gange i plus 1 minus mi gange mi plus minus 1. Den glemmer vi. Hvad sker med de der funktioner her? I du har lært for dem at regne med spinfunktioner. Rigtigt. MA er uændret. Den virker jo kun på C. Så den har vi bare MA. Og det er en step ned operator, så det bliver MC minus 1. Så har vi IA stående foran nu. IA plus. Jeg skal tage grøn. Hvad laver den så? Rasmus? Rigtigt. Den virker kun på A-delen, og der er en step up, så MA bliver en højere. Og MC er det, hvad det har været før, det var en lavere. Så resultatet er, at de går en op og en ned. Eller har jeg glemt noget? Ja, den har jeg glemt. Det er rigtigt. Men får jeg altid det der? Hvad siger Mathias? Rigtigt. Det var det problem, som Charlotte havde i går, var det ikke? For hun kunne ikke hive Jacks arm højere op, fordi den var allerede op. Så hvilke af de fire basisfunktioner, som vi har derop, kan overhovedet gøre det her? Andreas? Rigtigt. Kun for, hvad sagde du, minus en halv. En halv. Helt rigtigt. Det går kun, den del går kun for den der funktion. Hvis I nu overfører samme historie til den del, så hvilken funktion overhovedet kan jeg bruge der? Lili? Det er rigtigt. Her kan jeg kun have, det virker kun for en halv og minus en halv med samme grund. Hvor i min matrix får jeg så matrixelementer fra den del af Hamilton-operatoren? Lawrence har ikke sagt noget endnu. Værsgo. Mener du her? Ja. Og der? Ja. Rigtigt. Her og her får vi noget. Fordi jeg starter med minus en halv, en halv her, og når operatoren har virket på, minus en halv, den efter operatoren har virket på, den bliver til en halv minus en halv.
Så det er kun de der off-diagonale elementerne, og kun de to. Og hvad præcis nu konstanten er, det må I regne ud derhjemme. Resultatet bliver så relativt simpelt. En halv jol AC, og her bliver det også en halv jol AC. Og det er min Hückel-matrix, eller det er analog til Hückel-matrisen. I Hückel, der skulle man bare kigge, hvor der var sigma-binding og skrive alfa og beta tilsvarende. Her skal vi regne lidt. Det er matrisen. Resten er 0. Så nu er jeg kommet til at skrive Hückel-matrisen op. Nu skal vi finde egenværdierne af den matrix. Og bagefter skulle vi finde egenvektorerne for at finde, hvad for linearkombinationer vi skal lave af de der fire basisfunktioner. Men det er i hvert fald matrix, og er der nogle. Jimmy, har du den med? Jo. Hvor mange egenværdier får jeg? Mads. Hvorfor 4? Rigtigt. 4 gange 4 matrix har 4 egenværdier. Men hvorfor er det en 4 gange 4 matrix? Der ville jo være plads til en mere, og kunne lige så godt have skrevet 5 gange 5. Søren. Rigtigt. Vi starter med 4 basisfunktioner. Og der gælder den simple sætning af basisæt bevarelse. Hvis man starter med 4 basisfunktioner, så får man også 4 egenfunktioner bagefter. Der bliver hverken færre eller mindre. Nej, mere eller mindre. Færre eller flere, tak. Godt. Tilbage, så vi skal have 4 egenværdier. 1, 2, 3, 4. Er der nogle, som kan give mig nogle af de der 4 egenværdier? Det er et rigtigt linjer algebra spørgsmål nu. Lille, du er matematiker, det taler ikke. Og du har været inde på løsningssiden, eller? Står det der? Jeg sidder faktisk i 10 år, så det var også stedt der, men jeg kan ikke afvise, at jeg ikke tiden. Godt, hvad siger du? Jeg tænker, at vi kan tage dem, der bor der ikke er noget i række, eller så er det blokdiagonal. Rigtigt. Den der matrix er, hvad man kalder blokdiagonal. Kan du se, jeg har her. Så nu tager jeg også lidt flere streger af hen. Så har jeg her. Jamp. Sådan noget. Så kan jeg se, at jeg har 3 blokke. En 1 gange 1 blok, en 2 gange 2 blok og en 1 gange 1 blok. Og hvis man har en matrix, som er blokdiagonal, som sådan noget kalder, og man skal finde egenværdierne, eller man skal diagonalisere den, så kan man diagonalisere hver blok for sig selv. Og en 1 gange 1, den er jo diagonal. Og egenværdierne af en matrix, dem finder jeg ved at diagonalisere matrisen, og så står de meget heldigt, eller meget simpelt, står de på diagonalen. Så hvis jeg har en blokdiagonal matrix, hvor jeg har sådan nogle 1 gange 1 blokke, de er jo allerede diagonale. Så der har jeg egenværdierne. Så 2 af dem er dem der. Minus en halv og så videre. Det er bare den der op. Det er matrix element 1,1 og matrix element 4,4 af min Hamilton matrix. Er 2 af de egenværdier. Og de andre 2,
Der har jeg noget 2x2 matrix. Den er jeg nødt til at diagonalisere. Ligesom I har gjort det andet med Maple, med bare bede Maple om. Alle har gjort det med at skrive cirkulære determinanten op. Få den der kvadratisk ligning og få rotterne kvadratisk ligning. I hvert fald bliver de minus en halv h kvadratrod af ny a minus ny c i anden plus j a c n i anden slut kvadratrod minus en fjerdedel j a c gange h. Og den bliver så tilsvarende ekstra de overrøstende plus en halv. Egentlig skulle jeg skrive en anderledes, så det kan jeg rigtig set, at det er løsning af kvadratisk ligning. H, og så får vi en ny A minus ny C vel i N plus J A C N. Og før vi slutter om et øjeblik, hvad er så vores egen funktioner? Er der noget, som kan give mig mindst nogle af de egne funktioner? Rasmus? Ja, så hvad er egen funktion til? Hvad er psi 1? Rigtigt, det er jo bare den basisfunktion. Fordi det var jo en... Den basefunktion vekselvirker ikke med noget andet. Der er ikke noget off-diagonal element af den basefunktion med noget som helst andet i den matrix. Så den er bare for sig selv, og det samme gælder hernede. 4 er så minus en halv. Minus en halv. Og de to, psi 2 og psi, upsala, psi 2 og psi 3, de er så en kombination af de andre to. De er en lineær kombination af de to. Altså de, men de koefficienter, de er altså lidt mere kompliceret. Det er jo bare det er de to egenvektorer, som hører til den der matrix. Den vil I få. Forud, hvis I sætter det ind i sekularligninger, de to energiværdier. Og det har jeg, tror jeg, rent faktisk gjort i noterne. Så hvis I gerne vil se det, så kan I se det der. Og hvad man så i noterne også har diskuteret, nu kan man skelne mellem tre forskellige tilfælde. Man kan kigge på to kerner, hvor deres resonansfrekvenser er meget forskellige. Og så et system kalder man et AX-system, fordi X er meget langt væk fra A. Men X er meget forskellig, og det vil sige, at den forskel er meget, meget større end J af C i N. Så den ignorerer man bare, eller tilnærmer, og så kan man skrive kvadratroden nemt regnet ud. Så for et AX-system får man tilnærmet resultater, hvis man bare ignorerer dem der. Så har vi et system, hvor ny A og ny C er relativt tæt på hinanden. Så er vi nødt til at bruge den ligesom her. Det kaldes et A-B-system. Og vores, de protoner i det der prometan, de er så et A-B-system. Deres resonansfrekvenser er ikke særlig forskel. HF er et AX, de har vildt forskellige resonansfrekvenser. Og det tredje tilfælde, dem, som I rent faktisk regner på i regneopgaverne, det er, hvor ny A er lige med ny C. Så forsvinder den læger, og så er det også nemt at regne igen. Og med den bemærkning siger jeg tak for nu.